YouTube, det er Brian Mikkel her. Og velkommen til dagens Eurotruck video. Hvor vi selvfølgelig har hverken mere eller mindre at sylle med. Så. Wow, du nåede lige ind foran, så du kunne bremse os andre ned, hva'? Hvad fanden er det, at sige sådan? Hvordan? Nej. Jeg kunne faktisk godt høre et eller andet der. Hvad fanden var det? Ja, hvad fanden er det? Er det der stadigvæk? Ja. Hvad er det? Kan du køre det? Nej. Nej, hvad fuck er det? Hvad er der? Hvad kan du høre? Sådan en pivelyd. Det er vel bare din hud. Nej, det er ikke. Jeg filmer det. Og jeg kan høre, at min far ligger nede på sofaen, altså. Og min mor ligger også og sover. Så det kan ikke være nogen af dem, der prøver at lave noget med mig. Filmer lige to sekunder. Det er vel bare en bil, der kører på vejen eller et eller andet lort. What? Jeg kan godt høre det nu. Sender den lige til dig, så kan du sætte lige... Gennemtræk. Hvad fanden er det? Nej, det er sgu ej. Det er det, hvorfor jeg ikke kører min Scania ud i gearen. Prøv at hvor hæsligt det lyder. Hvad fuck er det? Jeg er lige nødt til at gå og finde ud af, hvad fanden det er. Jeg gør det. Jeg tror, det er noget udenfor, ude ved vinduet. Det kan godt være en gren, der går på vinduet, eller et eller andet, ja. Nej, det må være en eller anden fugl, eller et eller andet lort, der sidder derude. Muligheden forelægger. Hvad fanden er det? Så, jeg tager lige her til dig. Ja, ja. Åh, nu igen. Kør op for rødt, ikke også? Og så har man ikke kørt op for rødt alligevel. Det skulle da utroligt med jer. Jeg tror, det er en eller anden fugl, der sidder ude i haven. Okay. Hvad skal vi snakke om? Det ved jeg ikke.
din mad. Hvordan smager den? Er den god? Den smager skide godt. Det er godt. Hvad fanden er det for en dyr, der sidder derude? Du har lige sagt to gange, at det er en fugl. Eller tre gange, eller hvor mange gange. Jamen, jeg er ikke sikker. Og næsten, ja, det kan kun være en fugl. Kasten det irriterer mig hele tiden. Den siger det hele tiden. Prøv lige en gang at få fat i din far, så eller eller andet. Den siger vi. Fordi det kan jo også godt være, at der er en af dem, der er faldet ud af redden, og sådan ligger dernede, ikke også? Ja, det kan du faktisk godt have ret i. Det er altså ikke så godt, hvis det ja. Sker. Nej, det har du ret i. Ja, jeg smutter lige. Så jeg vil lige mikrofonen en gang, hvis jeg lige sidder og optager. Ja. Jo. Burger saves the day. Again. Ikke nok med, at jeg lige fortæller, hvad fanden det kunne være, så er fragten også ved at være leveret nu. Ja. Okay. Det var gode jokes, var det ikke? That was jokes. Jeg skal lige prøve en gang, fordi hvis nu jeg drejer rattet rundt sådan her, så når jeg drejer det tilbage igen. Hvad vil det? Drejer, så... Ej, ikke den var, den var. Okay. Det er fordi i Eurotruck, der skal du have drejet rattet en vis omgang, før det er blinklyset, det slukker. Så skulle jeg lige prøve at dreje alt hvad jeg kunne. Og så sluk lyset. Eller tænd lyset hedder det så. Og så se om den slukkede det. I hvert fald en trafik, der bare vælter forbi, selvom man ligger og gør det her. Jeg tror aldrig, jeg lærer på stedet. Der var ikke noget, eller der var noget, men det var ikke noget, som jeg skulle være nervøs for. Okay. Det var godt nok. Min far havde også lagt mærke til den. Der var en fugl. Jamen, hvis den ligger nede på jorden. Men det gør den heller ikke, for den har også været der den anden dag. Var en voksen fugl, en stor fugl, eller hvad det hedder. Okay, det er bare fordi, hvis det ligger nede på jorden der, så mener jeg, så kan de ikke komme op i redden igen, og så ligger de nede på jorden og fryser. Ja. Det er ikke så godt. Nej, men det var det vist heller ikke, det var... Fordi det havde også været der den anden dag. Min far havde... holdt øje. Det var godt nok. Nu er der heller ikke noget mere, så jeg tror, at min far sagde, at det var en skade mod fuglen. En skade? Ish. Så nogle gange er vi mange af jer hjemme. Ja. Fodrer dem. Nå. Okay, så. Så er det jo klart, der lige er et par stykker. Mhm. Vi giver fuglene mad. Men jeg tror sgu også, jeg vil slutte den her video af for jer nu, YouTube. Og hvis I kunne lide videoen, så husk nu at smadre. Like-knap. Og så ses vi bare i næste video.
Jeg gør det. Ikke også, Sille? Og husk nu som altid, say no to drugs, say yes to drugs. Yep. Og så ses vi. Farvel. Kan du sige farvel, Sille? Farvel. Det er det, man siger. Kan du sige farvel, Sille? Farvel, Sille. Ses.